Der er virkelig mange nætter, hvor jeg vågnede, og har ligesom drømt, at nu er det over. Om jeg så har vundet det eller ej i min drømme, det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, at det er sådan en blanding af, at der er noget så stort for en, så glæder man sig, men man er også så nervøs, men på en måde håber man også bare, det er overstået. Så tror jeg næsten godt, man kan kalde det et Tiger Memorial Room. Vil du tage afsted i morgen? Jeg tager afsted i morgen igen. Og ja, der er meget forsvar fra sidste år af. Så ja. Hvad tænker du, når du ser på det billede? Ja, jeg vil sige, specielt det billede, der tror jeg godt, man kan se, at jeg er blevet en lille smule emotionel. Det er ikke noget, jeg normalt bliver i min hverdag. Jeg tror, hvis du spørger min dejlige kæreste, så tror jeg aldrig, hun har set mig græde. Men der er noget, der er specielt ved sport, og det der med, at du er så udmattet, når du krydser målstregen. Og man kan sige, en ting er at se ved resultatet, men en af de andre ting er jo også bare rejsen derhen, hvor mange timer man bruger på at kunne opnå sådan noget der, som gør jo, at når det egentlig lykkes, så de få gange i ens cykelkarriere, at man faktisk lykkes med at klare sig rigtig godt, det vækker nogle specielle følelser i. Sidste år, der kom jeg ikke at skulle forsvare en sejr, men mere forbedre en femteplads. Man kan sige, der er to måder. På den ene side er alt presset på mig, fordi man skal forsvare, men på den anden side, så kan man også vente om at sige, at jeg har vundet. Så det er de andre, der har presset, fordi det er dem, der skal prøve at vinde den. Men jeg vil sige, jeg er nervøs, og det har været hele vinteren. Det er ikke noget hemmelighed, at siden sidste år, så har jeg fået Aya som partner, så jeg begyndte at bygge det i min hverdag, for at kunne holde lidt mere kontinuitet i det. Jeg tror, alle ved, at lige nu i cykelsport, der handler det rigtig meget om at fuel meget, og man spiser helt absurde mængder på cyklen, og det kan godt give lidt rungerne i maven, når man, jeg tror, trækket tager lige omkring 11-12 timer, og hvis man så ganger det med cirka 150 gram kulhydrater i timen, så får man de her 1,5 kilo næsten rent sukker, spiser som et svin, når jeg træner nu, og har sådan nogle lidt inspireret af løbeverdenen, de her kongepas, og vi kalder det, jeg synes, det er meget fed term at bruge. Kongepasset, det sådan, har vi haft nogle få af op imod de her store løb, som er de der 7-8 timer, hvor man lige bliver presset helt igennem, og fueler, som man gerne vil have på race day. Ja, jeg tror gerne, jeg vil huskes for at kunne ham, der prøver at forsvare sit bedste. Prøver at virkelig forsvare titlen med alt det, han kunne. Hvad det så bliver til, det må vi se. For mig er det mere, at når man så krydser målstregen, så er folk sådan, wow, han gør sit bedste. I princippet er sport jo, det tider relativt simpelt, at hvis man har gjort sit bedste, så er man ikke bedre. Så er der sådan noget med at have en dårlig dag, men jeg vil sige, hvis jeg har gjort mit bedste, og jeg føler mig godt tilpas, så kan jeg ikke blive skuffet for mig selv, fordi man kan ikke blive skuffet over, at man ikke er bedre, fordi så synes jeg, man får en lidt lang karriere i sporten, hvis man skal gå og være ærgerlig og trist over de gange, man ikke vandt. Men hvis jeg gjorde mit bedste, så kan jeg ikke være trist eller sur. Jeg tror, jeg på løbsdagen næsten kommer til at bruge samme setup som sidste år. Nu ved det sidste år. Så jeg har samme sponsorer også som sidste år, så jeg har nogle nye hjul, men udover det, så er det nu det her ikke en til en min gravelcykel, men det er samme setup, jeg vil køre rammen. På løbsdagen en Specialized Crux ramme. Jeg kommer til at køre nogle dæk, der er 50 mm, og så nogle nye hjul. Og så er det så faktisk, så skifter jeg lidt teknisk fra en SRAM geargruppe, som jeg brugte sidste år, til Shimano på løbsdagen på min gravelcykel. Så sådan nogle små justeringer, men overall er der ikke noget radikalt ændringer. Det virkede sidste år, så jeg tænker også, det virker i år. Hvis man kigger på mit styrbredde, jeg tror, det er samme styr, jeg bruger på min gravelcykel, og jeg tror, de fleste, der kører gravel eller ved om gravel, tror at man skal have meget brede styr, sådan lidt loose, men jeg tror, at hvis man prøver det her setup, så finder man ud af, at det er lidt anderledes setup. Så jeg kører meget smalt styr, og faktisk relativt langt frempind, som gør, at jeg sidder lidt mere aerodynamisk. Og det er noget, man lige skal vente sig til, men jeg tror, det er et anderledes setup end
hvad folk nok tror, jeg vil køre med. Det skal man i hvert fald lige vente sig til.